Det her, det er Al-Bacha. Han er verdensmester i FIFA. Og det her, det er Oscar. Han er pishamrende dårlig til FIFA. Og lige om lidt, der skal vi tage røven på Armin, Quack og Marcus. De skal nemlig tro, at de spiller FIFA mod Oscar. Vi spiller en knockout-turnering. Taberen rører ud, og så er han done. Og så er der kun én vinder. Men hvad de ikke ved, det er, at inde ved siden af, der sidder han og spiller. Og så får de sådan rimelig mange tæv, håber vi på. Oscar, er du klar til at blive flækket? Jeg er klar til at blive svær værd. Lad os komme i gang. Skal vi sige, at man ikke må sætte opstilling? Så skal jeg være med. Nej, jeg er med. Det bedste FIFA, mand. God kom ind. Du fortæl. Nækker bare ikke. Nækker. Kaktus. Ui. Er du klar? Ja. Hvad sker der? Er du så dårlig? Hvad fuck sker der lige for Oscar i dag? Oscar, han har aimbot på. Aimbot? Jeg ser en and. Jeg ser en quack. Parkeret bussen. Ja, okay, vi går lige sådan der. Det ved jeg ikke engang, hvad man gør. Yes! Hvad sker der? Det her, det er Al-Bacha, og han er verdensmester i FIFA. Så var det der, fuck dig, Oscar! Det er betrygt. Det var bare sådan, det ikke mod Oscar. Nej. Yes, man!